Hvad var regnstykket? 10 plus 6. Okay. Plus? Ja. Ja, det var plus. Jeg ved, hvor det er svært. Jeg kan se, jo længere han går, jo sværere er den. Fordi han er svært med de der, der er... Ja, det var også rigtig godt med mine kompere. High five! Tæsker. Det var flot, Janne. Den var rigtig flot. Tak, dommer. Det var sjovt. Det var sejt. Jamen, hvad med 8 plus 2? Hvad med 8 plus 2? Hvad med 7 plus 3? Det kan man godt sige. Ja. Så hvis man havde 10 kroner, skulle bruge halvdelen på 2 dage, så ville man bruge 5 kroner på begge dage. Det er rigtigt. Det er virkelig flot, Janne.